Maria, det er lidt som om, at dansk film har turde tage nogle chancer med genre i løbet af de sidste par år. Der er blevet leget lidt mere med action, der er blevet leget lidt mere med horror, med thriller osv. Og det skal vi jo også ud i her. Det skal vi nemlig. Men altså, hvordan synes du, det er gået? Altså, er vi gode til det herhjemme med det her med genre? Altså, jeg synes jo ikke, man kan blive god til noget, før at man har prøvet det rigtig, rigtig mange gange. Jeg synes måske stadig, der er et efterslæb herhjemme til, at vi mangler noget. Vi mangler simpelthen nogle kilometer i benene. Ja. Men jeg klapper i hænderne sådan, altså, helt sådan uelegant, sådan så snart, at der overhovedet er noget, der minder om noget, der ikke kun er køkkenvask. Vi skal anmelde Superposition. Og jeg så ofte prøver, når jeg går ind og ser film, som skal anmelde, så var jeg fuldstændig blank. Jeg vidste godt, det var debuterende instruktør, og jeg vidste også godt, at vi skulle til Sverige. Men jeg vidste ikke, hvor denne her film gik hen. Nej. Og det er jo interessant. Altså, i udgangspunktet, så handler den jo om noget, som er meget relaterbart. Det er et kærestepar, ægtepar, der bor på Vesterbro, og de har en lille dreng, der er en 5-6 år gammel. De tager til Sverige, hvor de skal være et år i et hus øde langt væk. Det meningen er, at de skal simpelthen være fuldstændig afskåret fra civilisationen. Og som de også siger, når de kører derop, og radioen pludselig falder ud. Åh, shit, nu er vi rigtig off the grid. Ja, de er stået af hamsterhjulet, ligesom så mange andre. De gider ikke mere at have arbejdstider og være op og skændes om, hvem der nu skal tage barnets første sygedag og al den der trummerum, som alle vi andre ligger og bøvler med. Jeg synes, de rammer den ret godt, fordi det er, de formulerer det direkte som, at hvorfor skal livet være så hårdt? Mm. Og det taler ind i sådan en diskurs, der er i øjeblikket omkring det her med, hvordan at vi alle sammen spænder os selv helt vildt hårdt for. Hvordan vi hele, altså alle går til psykolog, fordi alle er ude at skide. Og det er det, de ligesom prøver at lidt slippe fra her i det her projekt. Ja. Han har så taget en podcast med, fordi han gerne vil dokumentere, hvordan det er at være fuldstændig isoleret deroppe. Og de håber ligesom at tage derop for at finde sig selv og hinanden, sådan set. Og hans kæreste eller kone har taget skriveværktøj med, fordi hun er rent faktisk en meget dygtig forfatter, men har stadigvæk ikke rent faktisk fået skrevet den store roman, som hun har inde i. Så det håber hun på at kunne få ud, mens hun er deroppe. Ja, men det viser sig så faktisk, Kasper, at de er ikke fuldstændig isoleret op. Og så er det, at hele gyser sci-fi-delen går i gang. Og så sker der noget, som er ret fedt et eller andet sted, og som vi ikke kan afsløre. Men som jeg synes, at det alene, synes jeg egentlig gør den værd at se, vil jeg allerede nu sige. 100%. Ja. Man kan så diskutere lidt, synes jeg. Vil du reagere, som de reagerer i den situation, de befinder sig i? Det tror jeg ikke, men jeg havde nok i første omgang heller ikke taget en podcast med. Jeg bor på Amager. Jeg havde 100% taget en podcast med, bare rolig, så havde jeg taget med. Nej, jeg tror ikke, jeg havde reageret på den måde, men jeg synes sådan som en psykologisk undersøgelse af, hvad der ville ske, når man møder det, de møder derude. Ja. Og jeg kunne forestille mig sådan, at Caroline Lyngby, hun har siddet, det er hende, der har skrevet og instrueret den her film, at hun har siddet og tænkt, hvad er det værste, det moderne menneske kan møde? Og det synes jeg faktisk, hun har ramt også ret godt. Om man så ligesom kan, om der så er nogle steder, hvor det er, at lige præcis reaktionerne mellem dem og så det, de møder, er sådan helt top. Sådan, at jeg kan spejle mig i den. Kæden hopper lidt af for mig en gang imellem, når vi kommer derhen. Mm. Opspillet til, at det sker, er ret fedt og ret sådan livet af landevejen egentlig. Og der sidder jeg egentlig bare og nyder det gode skuespil fra Mikkel Bo Følsgaard og hvad hedder hun? Marie Bak Hansen. Tak, ja. Som vi for nylig har set i Dansegården. Dansegården, ja. Altså, de spiller røven ud af bukserne, ja, det gør den lille dreng i øvrigt også. Ja, altså, han er også vild. Ham tror jeg simpelthen, at de har fået til at bare gå rundt og pludre. Altså, for de virker simpelthen så ægte. Ja. Børnepluderagtigt, når han går og fortæller og finder en eller anden demmelims ude i naturen og sådan, ikke? Det er skide godt, og den er... Og det ved jeg godt, er en kliché at sige, men den er også virkelig flot. Altså, sådan, altså det er man får virkelig sådan en fornemmelse af, at, sådan,
at vi er her, ikke? Altså, der er enormt meget sådan ambience i serien også. Jo, jeg kom faktisk til at tænke på hvad den hedder, Ex Machina. Mm. Ikke at de egentlig kan relatere de film, men der har du også den her, det er uden skov, og det er et hus, og jeg ved ikke rigtigt, det er lidt mystisk hus egentlig, og der sker noget mystisk, ikke? Så man har den der fornemmelse af sted, og måden, som kameraet arbejder på, den måde, som den også kameraet er med til at fortælle noget historie på, med, nu gør jeg sådan her, ikke? Altså, der er nogle fede ting i den, synes jeg, som gør den værd at se. Så hvis vi nu skal sådan arbejde os hen imod nogle stjerner. Ja, altså, jeg kunne faktisk rigtig godt lide den. Den får 4 store stjerner, og det er helt klart, altså, dels bare det, at der er en sci-fi gyser dramafilm i Danmark. Det er bare sådan, woohoo! Yes. Og så er det også fordi, det er faktisk også lidt et kammerspil, ikke? Altså, selvom det er hele naturen, vi har som spillebane, men så er de jo ekstremt isoleret, og meget af spillet går jo på, jamen altså, sådan er reaktionsspil, ikke? Mm. Og jeg synes, de gør det skide godt. Jeg er enig. Det er 4 stjerner. Den er så værd. Gå ind og se den, hvis vi vil have et lille gys. Det bedste et eller andet sted er næsten, at den ikke undskylder, at den er en sci-fi thriller, der har nogle sindssyge koncepter, som den prøver at stille op. Den prøver heller ikke at gemme sig, som jeg synes også ofte sker i dansk film, prøver ikke at gemme sig i socialrealisme. Vi har også det her lidt underlige med, men altså, det er jo socialrealisme, bare roligt. Nej, den går full on. Og det er altså fedt. Og den løser det fedt, og det er jo sådan en New Danish Green, altså skitsefilm og sådan, så den har ingen haft en skid budget, altså. Nej, det har 100 ikke. På. Og så kan man sige, måske har jeg ikke hjertet med hele vejen, men jeg synes fandme, det er fedt hele vejen igennem. Så jeg vil sige, det er en stor anbefaling for mig til at gå ind og få sig et godt gys med superposition.